Hvad så? Gamertroll her. Og i dag spiller vi Loadout med Heavy Cat. Og snart han er det hvor du? Der. Og du? Ja, jeg er bag dig. Kom nu, Atli. Atli, pas på. Hvad laver du? Vi skal bare skyde på helvede. Åh shit, banan. Nu vi nakker bananpædofilen. Ja, og jeg har allerede fået et eller andet, jeg ved det ikke. Der er en mand, der kommer ind i vores base. Shit. Bananpædofil. Hey, bananpædofilen er kommet ind. Han har et mega godt våben. Han er ved at brænde mig totalt af. Jeg mener det seriøst, den brænder mig af med et eller andet pyro-våben. Gas. Keys. Bananpædofil, jeg nakker banan. Hey, nu lader jeg tage lige numsesprøjte. Jeg nakker banan. Bananpædofil er Helga, eller Hekla, eller hvad? Helga. Ja. Fik ham. Ja. Nu lader jeg fik ham. Jeg fik. Endelig. Jeg fik hævn. Nu lader jeg stjæler hammeren. De stjæler vores flag, din lille løgnet. Men jeg stjæler deres. Din lille satan er det. Du laver. Come on. Nu lader hjælp mig. Ja, jeg kommer ikke lige der. Der er en eller anden banan, eller en anden pædofil, der har taget vores hammer og bare lader rundt. Ja, du vinder. Nå, ja, jeg fik ham. Jeg kom nu af det. Jeg returnede hammeren. Jeg dækker dig. Så skynd dig. Jeg kom, bare løb. Jeg dækker dig, hvis der kommer nogen, så... Okay, nu jeg tager hammeren. Jeg er mega god til det. Du skal beskytte mig på vej hjem med den. Det er det, jeg hader. Den kan være til at tage det. Morgen. At jeg dækker dig. Skal jeg dække dig med? Jeg dækker bare med det bedste. Dæk ham. Nak ham. Kom on. Vi går melee. Nej, du fejler. Hvis du dør, så siger du til. For jeg har seriøst brug for at vide, om du er. Jeg døde af ham. Om jeg har hammeren igen. Ja, de har vores hammer. Du kan ikke aflevere hammeren, hvis du... Du fejl. Det er bananpædofil, der har... Bananpædofil, der har hammeren. Nå, jeg er nede. Ja. Jeg er inde i spawn. Nu er vi blevet nødt til at nakke ham. Vi tager højre spawnvej. Eller dæmmervej. Ja. Og vi skulle have vores flag igen. Hey, stemme, slap af. Vi gider ikke at høre på noget, der er spam hele voicen. Hey, Nøller, jeg nakker bare lige deres hammer. Shit. Ja, der kommer en her pædofil efter mig. Shit. Og der er en eller anden pædofil efter bananpædofilen. Shit. En dansker. Han er faktisk... Jeg er pædofil. Bananpædofil efter mig. Ny control point. Den er en bananpædofil camper, seriøst, eller? Den der freaking stemme spammer hele voicen konstant, så meget at man ikke kan høre andet. Your hammer has been returned. Your hammer has been returned. Oh shit. Fik ham. Hørte du hende efter? Fucking stemme. Jeg tænker, at capture the hammer. Jeg tænker, at camper her. Jeg nu lader tager den igen. Du skal bare beskytte mig. Kom on. Ja, jeg bliver nødt til retard. Jeg bliver nødt til retarde. Eller hvem tror du, der vinder? Bananpædofil. På hvad for en level er bananpædofil? Bananpædofil. 5 kills. Jeg har 7. Jeg mener, de er alle sammen med hammeren. Hvor er den lille banan? Hey nu, har du, jeg skulle lige til at sige, har du bananen? Har du hammeren?
team has dropped the hammer. You dropped the opposing hammer. team's hammer has been returned. Nej, Banan. ikke bananprofil. Nej, ikke bananprofil. Bananpædofil er mega overbruget. Jeg synes level af bananpædofil noget. You have taken the hammer. Det er sjovt, når vi ikke siger banan. Vi siger bare banan. Successful hammer kill. Your hammer dropped Den der freaking bananpædofil, jeg gør alt for at nakke ham. Han er mega god. Det er det der stemme bliver ved med at spawne af over at spamme det hele. Hey, nej, opgræd, nej, beskyt mig. Spawn voice. Det er begyndt at spawn voice det hele. Spamvejse. Spamvejse. Ja. Oh yes, man down. Where you from, nigga? At jeg nakker, jeg tager den. Hey, ja, min, jeg vil have den. team has taken the hammer. Nolaj, du dropper den, jeg tager den. Så må du fange mig, så må du komme ned til mig. Kommer. You have lost a Hvor er control. du overhovedet? Shit. Bananpædofilen kommer. Where you from, nigga? Kom nu, Ellie, vi nakker den. Den ligger. Eller nej. Skynd dig, løb for. Hassan da. Lol. Nå. Your Skål team vi. has captured the hammer. Ja. Hvordan siger noget nyt om det? The hammer has captured by New the hammer. control point activated. New neutral point activated. Control. Ikke neutral point. Det er det, hun siger. Ikke controller point. Hvad fuck? Hvor lang tid kan sådan her rundt vare? Ja, den kan jeg ikke. You have taken the hammer. Somebody protect me. Eller jeg bruger for beskyttelse. Jeg får lige en sprøjt mod min hemmelighed. Hey, nej, der kommer en... jeg mener, det er bananpædofilen, der løber rundt. Det er ikke bananpædofil, der har taget vores... Hvorfor tager du ikke den anden vej? You have lost a control Bananpædofil, point. man. Hvor er han? Han forsøgte at komme hjem. Flade, men det kan han ikke. Nak Shit, ham. banan! Ja, han har allerede taget bid af en af vores venner. Come on. Ja. Fuck. Jeg fik ham. Oh, shit. Jeg er nede. Control point. Det er bare one shot. Var det bare mig, der fik en dobbeltkill? Fuck. Det er ikke bare dig. Eller, kom. Jeg tager den. Du beskytter. Vi skal over til Opposing team's hammer has been returned. the hammer has been... Nej, vi kan ikke... Atli, vi kan ikke... Vi er nødt til at få vores hammer, ellers skal vi ikke overtage control points. Where you from, nigga? New control point. Beskyt mig. You have taken the hammer. Kom så, Atli, move. Hammer kill. Your hammer Vi skal tage value den. has Nej, vi skal over og nakke den der. The enemy has dropped the hammer. Your hammer has been returned. Dumme stemme. Hvis du skal snakke, så skal du snakke ordentligt. Ikke na. Nej, jeg fik en, der var sådan noget. Tak for det. Nolaj, du ved godt, jeg har hul i armen. Nå, det kan jeg bare ikke se, fordi jeg har Crybaby på. You have successfully captured the hammer. Nolaj, jeg stjæler igen. Control point captured. Bitch. Nå, men det var vist alt for det her gameplay. Upgrade complete. Husk at se videre, for jeg laver en part 2. Og ses i næste afsnit.